Hej og velkommen til episode 2. Wow, det er lækkert. Episode 2 af den her lille kanin. For den kan få en kanin. Det hjælper en gulerod, sikkert. Hvad giver kaninen? Ja. Nå. Se! Endelig er der kommet musik på. Så skal det være sådan noget trist musik. Okay, hvad var jeg gang med? Jeg tror, jeg vil finde en lille mini. Det gør jeg så lige her. Så jeg tror bare lige, jeg laver noget træ her. Sådan her. Og så lige laver et crafting table. Fuck man. Hvorfor gør jeg det så indviklet, når du lige gør sådan her? Hvorfor? Nå. Okay, skal lige se. No. Fuck man, nu kommer... Kan du holde frem der? Nej. Det bliver fint. Noget jern her til mig. Og lidt kul vil også være ret. Jeg er bange. Noget mere kul her. Undskyld, hvis I ikke kan se. Jeg vil lige lave nogle fakler. Det er 7 fakler. Gå lige sådan her, så kan I da se bedre. Det burde være til falkonen. Jeg vil lige se, hvor lang tid der går. Okay, der går så lang tid. Godt, så har jeg lige kørende her, så jeg kan se, når der er gået. Og jeg vil altså fortælle jer, at når der er jubilæumstal, altså 10. episode, så bliver videoerne enten 10 minutter lang, eller 15 minutter lang, hvis I skulle være så heldige. Og forresten, jeg skal lige huske at sige, at noget i beskrivelsen, der kommer der til at være et link til en af mine venners kanal. Det nej. Hvad er det der? Altså ikke koldt. Du ved jo godt. Men det der, man gerne lige skrive noget i beskrivelsen. Jeg tror lige, jeg tager min fucking med. Sådan der. Og noget mere jern til mig her. Det ser godt ud. Og så her. Jeg ved godt, at videoen ikke er så lang. Jeg overvejer dem at lave 10 minutter per episode, og det må
være fint nok. Mere jern til mig. Og jeg håber, altså, I kan nyde at se det sådan her. Og så vil jeg bare sige hej hej. Fordi nu der er rent faktisk gået over 5 minutter. Eller skal jeg lave? Jo, jeg laver den længere. Jeg laver dem simpelthen længere. Vi skal ikke finde et sted på en. Det gør, at vi skulle ned den der mine. Altså en løb. Jeg slår med. Wow. Mere jern. Ui. Der er lava. Jeg ved ikke lige. Det var det. Wow, zombie. Fucking zombie. Jeg fik et chok. Jeg fik et chok. Syv minutter gået. Og jeg vil altså lidt. Det er meget her. Det var dejligt. Sådan her. Okay. Så ses vi til næste episode. Hej. Sådan her. Hej.